rigtig god mandag til alle sammen. I dag er vi klar til at lave vores mandag-yoga. Og i dag har vi Nicoline og lidt Mille med. Så få I sat noget yoga-musik på og følg med. Hvad for en øvelse skal vi starte med, Nico? Delfin. Næste er løven. Sister.